Hej folkens. Jamen det her det er Death Valley, og nu er det jo en uge siden jeg kom. Så har jeg spenderet dagen. Det har været mega sejt indtil videre. Den her tur har været Yosemite og Mono Lake, og så rundt i San Francisco, været ude med Santos og min nye, eller ham, en gut jeg mødte sidst jeg var herovre, som bor lidt syd for San Francisco. Nu er jeg på vej mod San Francisco igen, skal være der i morgen. Ja, og her der er min bil. En Kia Sportage. Som sådan set er okay. Så har jeg sovet de sidste par nætter. Ej, nat sov jeg på et motel, men ellers de to forrige nætter sov jeg herinde. Ja. Og så skal I lige se der. Jeg ved ikke, om I kan se den, den der kommer der. Der er ikke sneskraber her i Death Valley, der er sandskrabere, men det ligner jo fuldstændig en sneskraber, som vi har derhjemme. Men den kører simpelthen og skraber grus af vejen. Det er sådan rimelig, det er rimelig sejt, synes jeg. Det er måske et job til dig, far, hvis ikke det var fordi du var gået på pension. Så ligger man og fræser her, og ser om vi kan høre den, når han skraber. Ja. Det er sgu ret vildt. Nå, men det jeg sådan set også lige vil vise jer, det er at Santos der, han har været så super, super flink at låne mig. Ta-da! En køleboks, mand. Det er simpelthen freaking genialt. Så her har jeg øl. Ginger ale. Mælk. Yes, og selvfølgelig lidt kedeligere vand. Men, og så kan man jo købe is på alle tankstationer rundt omkring. Så det er mega fedt. Så har man ting på køl. Der er også købt havregryn, slærkner. Og så har jeg købt, købt vand. Jeg tror der er, hvad er der i 24 halvliters. Og jeg gav $5, tror jeg. Det er jo noget der svarer til en krone stykke. Det er sat med, det kan man ikke sige andet billigt. Så det er meget fedt, er det med? Skifter lidt ud, så har jeg lånt den her Dan, så jeg kan lade batterier, når jeg er på farten. Det er også vildt fedt. Hvad har vi ellers? Min, jeg var inde og købe en ny optik. Selvfølgelig var det. Undskyld, det lige, men ind i Sammy's camera, som I kan se der. Og så fik jeg en, så fik jeg så den her t-shirt, som jeg nu så bare bruger som håndklæde, i en extra large. Jeg er sådan lidt bekymret over, han synes, jeg håber det var fordi han ikke havde andet, at han gav mig en ekstra large, men den er i hvert fald for stor, det er en balkjole. Og bilen er også fået lidt, som jeg jo godt kan lide, lidt mudder, lidt beskidt. Der er faktisk nogle af vejene her, der er oversvømmet, og som I kan se, så støver det sådan rimeligt, selvom man kører. Men jamen det var vel alt, tror jeg. Hvad har jeg ellers oplevet? Jeg blev stoppet af politiet inde i Yosemite for at køre for stærkt. Jeg fik heldigvis ikke nogen bøde. Og hvad skal jeg tilbage? San Francisco i morgen. Så kører jeg nordpå mandag. Så begynder turen deroppe. Det skal der jo nok komme lidt mere video om. Jeg vil også se om jeg kan få smidt lidt billeder op. Jeg lavede jo solopgang ved Mono Lake. Og hvad har jeg mere? Yosemite. Lavede jeg solnedgang. Og ja, så har jeg fået lidt gode billeder i kassen. Og så, og jeg glemte jo helt, der er 96 graders Fahrenheit her, hvor jeg står nu. Og jeg er faktisk under havoverfladen. Derhenne er havoverfladen, kommer skraberen lige igen. Så er det vildt, når man kører igennem der. Fuck, det ser sejt ud. Jeg tror, det her er sådan noget 5 fod eller sådan noget under havoverfladen. Hvilket jo et eller andet sted er meget cool. Og han der. Men ja, det må vel være alt, tror jeg. Så har jeg vist ikke rigtig mere, jeg kan sige. Så er der et eller andet jetfly-agtigt noget derude. Jeg ved ikke, der er krig på den anden side af de bjerge der. Det lyder sådan helt vildt nogle gange. Jeg vil sige farvel og tak for nu. Vi snakkes ved. Hej hej.